koncerterne i Copenhagen Sommerfestival, og vi er nu nået til den sidste koncert her i serien for 2023. Traditionen tro, så er den sidste koncert der, hvor Copenhagen Sommerfestival Talentpris bliver overrakt. Da vi nu har en pianist i aften, som modtager talentprisen, så kan jeg fortælle, at det skulle egentlig have været John Damgaard, klaverprofessor, som står her i stedet for mig, for at sige et par ord til Valdemar. Men han blev forhindret i sidste øjeblik, så I må tage til takke med mig. Og jeg vil sige, at Copenhagen Sommerfestival Talentpris har nu været uddelt i 12 år. Formålet med prisen er at fremhæve en ung musiker under 20 år, som er helt ekstraordinær og som har åbenlyse muligheder for international karriere. Interessant nok er prisen kun én gang tidligere givet til en klaverspiller. Måske hænger det sammen med mange ting, blandt andet at der er så mange, der spiller klaver, og konkurrencen for alvor at markere sig, den er så meget desto kraftigere. Vi skal selvfølgelig altid være bevidst om, at musikudøvelse og konkurrence, de er to elementer, der i sagens natur ikke passer sammen. I sport, der kan man udpege en vinder af konkurrence. Det er nemlig et spørgsmål om, hvem der kommer først over målstregen. Men hvad med musik? Der er jo absolut ikke nogen målstreg, som man kan nå hurtigst eller bedst. En koncert, det er en yderst sofistikeret samtale mellem musikere og tilhører, som rummer både noget meget konkret og noget udefinerbart og dybt, men som alligevel mærkes stærkt og åbenbart. I dit virke, Valdemar, har du gang på gang, år efter år, vist kæmpe musikalsk og pianistisk overskud. Det er musikken, der er i centrum, når du spiller. Ikke bare, at du viser dine store færdigheder som pianist. Og det er netop det, der åbner mulighed for den helt gode musikoplevelse. Stor musik, udtænkt af original komponist og spillet af en rigtig musiker, som sætter sig selv i musikkens tjeneste. Du er så godt på vej, og jeg ønsker for dig, at du bliver ved med at stræbe efter at blive den bedste udgave af dig selv. Det er en stor glæde at overrække dig Copenhagen Sommerfestival Talentpris 2023. Tillykke!